Bananas Republikken. Så skal vi bade! Jeg vil sole mig! Jeg vil prøve ikke at drukne! Mærkeligt. Stien plejer da ikke at være behåret. Undskyld, men I blokerer helt for lagunen. Privat lagune. Ingen gæster. Ordre for chefen. Ja, så. Og hvem er så denne chef? Ah, Brandy, Harvimse. Dejligt at se, jeg forlader min ejendom. Farvel. Vent lidt, øjleånde. Du kan ikke bare lukke lagunen. Selvfølgelig kan jeg det. Jeg kan gøre lige, hvad jeg vil. Ja, så. Hvem siger du, kongen af junglen? Jeg, naturligvis. I kan jo snakke videre med mine vagter. Det var et overbevisende argument. Javel. Det kan han ikke gøre. Han kan ikke bare lave lagunen om til sit eget private svømmebassin. Det er et frit land. Vent, Brasilien er et frit land, ikke? Brasilien? Ja. Gaspars jungle? Nej. Han kan ikke bare udnævne sig selv til konge. Hvorfor ikke? Du opfører dig som min prinsesse. Fordi det krænker den sociale kontrakt mellem mit lands regering og dit folk. Ja så? Et, hvor har du hørt det? Nå, jeg har kigget i en del bøger sådan. Altså, Gaspar kan ikke være konge i junglen bare fordi han gerne vil. Hvis man skal være leder, må man gøre, hvad der er bedst for alle. Hvis Gaspar vil være konge, må han gøre sig fortjent til det, ikke sandt? Ja! Så hvem har magten? Det har vi! Hvad vil vi have? Hvad nu? Flere bananer! Hvad vil vi have? Hvad nu? Vil du sige nej til dem? Jeg overvejede det. Okay så, vi arrangerer et valg. Yeah! Folket har talt! Gaspar Le Gecko eller Randy Harrington som præsident i junglen! Hvad? Okay, vi vidste ikke, du var den anden kandidat. Men det er da klart! Hvorfor ikke? Du er ret irriterende. Og besat af magt. Glem ikke modesnop. Ja, nemlig. Og du er også virkelig... Okay, jeg har forstået det. Men hvis I ikke vil have den perfekte kandidat, hvem vil I så have? Til præsidentposten. Hvad med min mørke fortid? Folk vil have en kandidat, de har det godt med. Du får dem til at grine. Men skal jeg ikke tale om problemerne, eller i hvert fald kende til dem? Det her er et valg. Vi undgår bare emnet, ikke? Hør her, du skal bare gøre præcis, hvad jeg siger, på den måde, jeg siger, du skal gøre det, når jeg siger det. Det er totalt nemt. Okay, så siger vi det. Sådan skal det være. Nå, lad os gå ud og blive valgt. Kandidat Vimse, hvad står du for? Hvis jeg sad ned hele tiden, ville jeg få ondt i bagdelen. Herr Vimse, hvad er dine livsprincipper? Jeg elsker tærte. Kandidat Le Gecko, hvorfor skal man stemme på dig? Glem spørgsmålet. Herr Vimse... Kan du fortælle os lidt om din baggrund? Træer. En masse træer. Hvad ville der ske med junglen, hvis Vimse blev valgt? Et stort kaos. Udtørrede floder. En jungle i flammer. Tusind år med mørke og gråd. Og hvis du blev valgt? Nogenlunde det samme, men jeg har et flot at smile. Så lad alle i hele den store verden vide, at jeg fra i dag virkelig, virkelig elsker tærte. Hvid for Vimse, sort for Gaspar.
Læg ind i kassen. Åh, jeg har ikke været så nervøs siden min debut på Broadway. Tag det roligt. Folk bryder sig ikke om stress. Desuden er det næsten over. Ham fyren, det er den sidste, før valgstedet lukker, og så skal stemmerne bare tælle sig. Jordskred sejr til Vimse. Præsident Vimse, præsident Vimse, hvad står øverst på din liste? Jo, jeg tænkte på... Det første, vi gør, er at åbne lagunen for alle! Tak, fordi du stemte på mig, Loa. Tak, fordi du stemte på mig, Margot. Tak, fordi du stemte på mig, slimede snegl. Du må ikke spise mangofrugt herinde. Hvorfor? Det er uhygiejnisk. Aha, og hvad vil du gøre ved det? Vimse, skriv det ned. Wow, vores første lov. Teknisk set, så er... Det er sjovt, hva? Vi laver en til. Og hver mandag er det lovpris brandy dag. Er en uge dag må nok? Er du sikker på, at vi... Jeg vil bare holde lagunen stinkefri for alle. Udgangsforbud. Vi er jo natdyr. Ja, og hvem gider høre på skrigende flagermus klokken 2 om natten? Hvorfor hakker præsident Vimse altid på de små? Badning forbudt. Men strider det ikke imod vores program? Du har ret. Undtaget præsidentens chefrådgiver og indbudte gæster. Er jeg en indbudt gæst? Nej. Altså, hvem er vild med tærte her? Undskyld, men har du en invitation? Vi må gøre noget. Alle hader os, og de begyndte at lade det gå ud over mig. Ja, ja, lad dem bare have mango. Det er ikke bare mangoen, eller brandy nationalsangen, eller den obligatoriske voksbehandling. Vi skulle jo gøre junglen til et bedre sted at være. Altså, jeg ved ikke med dig, men det her er det bedste, der er sket, siden vi kom, Bolsje. Ja, mange tak. Nej! Bolsjet er fyldt med vores bitre undertrykkelse af folket i junglen. Eller måske med karamel og nougat. Nej, med ren undertrykkelse! Vimse, slap nu af. Lad være med at flippe ud. Det går super godt for os. Jamen, en leder skal jo gøre det, der er bedst for alle, ikke? Har vi virkelig undertrykt dig? En smule. Au! Se dig omkring. Hvem har det bedst her? Nej. Vi er værre end Gaspar. Hvad vil en sand leder gøre nu? Nu ved jeg det. Giv en anden skylden. Det er din skyld. Gå din vej. Nej, Brandy. Sådan skal det ikke gøres. Det er os, der har misbrugt folkets tillid. Vi må give dem en undskyldning. Du har ret. Mærkeligt nok. Kom så. Hør her. Vi ved godt, I er vrede, og jeg har ret. Hvem så er jeg? Okay, mest jeg. Læser betaget at bestemme over alle og have den magt og få alt, hvad jeg peger på. Er det nu også det rigtige at gøre? At vi glemte vores oprindelige formål. At jeg elsker tærte. Nej. At hjælpe jer. Alle sammen. Selv den lille stinktagefamilie. Så hvis I vil give os en chance til... Hold dem! I må klare jer selv. Hvor forsvandt de hen? Hvordan står det til, herre og fru præsident? Spars for din skadefryd, Gaspar. Det er ikke derfor, jeg er kommet. Jeg vil give jer et tilbud. Hvis det handler om at skifte telefonselskab, så glem det. Vi har ikke engang telefon. Tænker han vandt over mig. Nej, mit tilbud går ud på at beskytte jer fra denne vrede mængde. I skal bare afgive tronen og overlade magten til mig igen. Hvad? Aldrig! Det var jo på grund af dig, at vi startede alt det her. Efter jeres magtmisbrug er jeg sikker på, at folket vil byde min gode moral og administration velkommen. Okay, men på én betingelse, og hvis du ikke overholder den, starter vi en ny revolution. Sig frem. Hvor er det dejligt ikke at være konge. Helt sikkert. Det var alt for stressende. At være prinsesse derimod er meget bedre. Yeah! Hey, unger! Lad være med at løbe! Hold op med at plaske! I skal ikke dukke derhenne! Hov! Er det en mango?
snart. Frikvarter. Efterfulgt af Fedmor. Og derefter Kim Possible. I Disney Channel Primetime.